Så, god torsdag aften. Jeg stresser rundt, fordi jeg gerne vil sænke 5 minutter. Er der TV-avis? Så jeg kan spille, jeg kan, når det går sådan 10 minutter, jeg kan afspille på replay. Nej, jeg tror det hedder vis forfra, jeg tror det, man kan vise forfra. Men altså, det kan man kun gøre lige de første 10 minutter, kvarter eller sådan. Så jeg har så været bad. Jeg har været bad og blevet barberet, og jeg har spist og kommet igennem hele maj måned og betalt regninger og husleje. Men jeg er ikke bagud med nogen regning. Det er sommer nu. Det bedste tid på året i Danmark. Jeg kommer førtidspension, når jeg vågner i morgen. Man skal så skal sidde klog hele weekenden og betale regninger mandag, så er der 3.000 tilbage. Men altså, jeg kan ikke betale, lånet den der, for jeg har ikke nogen opsparing. Så jeg kan ikke betale husleje afdrag før den de penge kommer i morgen. Så der er også noget, vi lige skal kigge på, så jeg har en opsparing mindst et måned eller to måneder. Hvis nu min førtidspension ikke kommer, så jeg lige kan lægge penge ud selv. Så jeg har 20.000 i gang. Altså, så der bare der altid står 20.000 på min lønkonto. Så der altid er penge til et måned. Jeg er nødt til at gemme, jeg har 3.000 tilbage på mandag. Jeg er nødt til at gemme mindst 2.000. Så jeg tænkte nærmest på at gemme, hvis der er 3.100, så jeg tænkte på at gemme nærmest alle 3.000. Så jeg lige købte noget billig råbrød og løbsteg på min kaskredit. Fordi den lukker alligevel, til august. Så gik gennem 3.000, og så kommer der YouTube-penge der. Måske også omkring 3.000. Så gør jeg det samme i juli. Fordi jeg skal bruge 3.500 der til august, hvis jeg skal betale den der nede på 0. Nå, jeg har jo det der sådan et skitse til et budget. En gang når jeg har 6.000 om måned, så kunne jeg spare 3.000 op. Og 3.200 kroner om anden til dag, og så på et eller andet tidspunkt, når jeg har 20.000 på min lønkonto, og så 10.000 på min anden konto, jeg bruger, når jeg handler, og så et andet kort, når jeg skal ud at rejse, have sådan et ekstra kreditkort med på 20.000. Så med det er altså 50.000 kroner, så det kan være altså ikke lige gøre lige nu. Og så lige et par 1.000 kroner i pungen også, så skulle jeg da lige kunne klare mig det noget tid. Så jeg vil hoppe i seng nu.